kogepladen. Mærke varmen boble ind igennem håndfladen. Er præcis lige så dum som da vi mødte hinanden. Aldrig lede efter bunden i dit springvand. Kan du ikke bare slukke lidt for din alarm? Jeg er ikke genial, hvad mærket kommer frem. Og hvad skal vi egentlig nå, når vi ligger sammen? Sover tæt til det summer i din overarm. Jeg har ikke rigtig lyst til at skifte ham. Jeg vil hellere købe en sætter, der er